Velkommen indenfor her i Unibet TV-studiet. Der er topkamp i den engelske Premier League. Nummer 1 Chelsea har besøg af nummer 2 Manchester City. City med 5 point op til Chelsea, så Mikkel, vel ikke en kamp, som gæsterne har råd til at tabe, for så er der besøg 8 point op til Chelsea. Ja, de har jo hentet 8 point, det må man sige. Før jul var det jo også 8 point nede, og så hentede de over juleprogrammet. Manchester City var lige op og snuse af point, og så er de ellers ved at sætte det hele over styr igen. Så altså, nej, det har de ikke. Jeg tror ikke, Chelsea sætter det her over styr igen. Chelsea har et nemmere program resten af sæsonen, har mange af de andre gode hold på hjemmebane, mens City mod slutningen af sæsonen skal til mange af de svære udebaner. Så jeg tror, toget kører for City, hvis de taber den her kamp, og det tror jeg også godt selv, at Pellegrini ved. Et i den omvendte kamp, sen scoring i øvrigt af Lampard for Manchester City. Det blev så spændende at se ham tilbage på Stamford Bridge for første gang, efter han skiftede klub. Men altså, uafgjort resultat, det vil Chelsea vel være meget godt tilfreds med, og det kan man sige, City kan jo. Det er jo ikke det bedste resultat, men det er jo i hvert fald bedre end at tabe. Ja, det tror jeg, det også derfor, det kan måske godt blive en lille smule taktisk lås. Sådan så vi de her kampe med Chelsea og Liverpool, hvor der også er masser af historie og spillerne. Altså, de har haft så mange historiske opgaver, også bare inden for de sidste 10 år, som gør, at der var noget krig mellem de to hold. Kampene mellem Chelsea og Manchester City har været lidt mere lukket. Jeg synes ikke, det har været helt på samme måde. Altså, traditionerne er måske heller ikke så store mellem de to klubber, selvom det er dem, der ligger øverst i Premier League nu. Så jeg tror godt, det kan blive lidt mere taktisk, og de to hold vil se hinanden lidt mere an, end det der ud over stepperne, som vi så i de to fantastiske semifinaler i Cup Town. Per, favoritværdigheden hos oddsætterne, hvor ligger den henne? Den ligger hos Chelsea. Du får lige præcis 2 gange pengene på en Chelsea-sejr. Og så får du et ganske attraktivt 3,5 på det kryds. Som jeg prøver at tale varmt. Så du prøver at tale varmt, det er sikkert god grund. Og så får du 3,80 på City. Så det er... Krydset ser varmt ud, og det ser faktisk også så varmt ud, at de spilmønstre, vi har fået fra oddsætterne, som hvordan pengene er fordelt, det afspejler sig selvfølgelig i oddset, men 63% af dem, de er lagt på en Chelsea-sejr. 24% er lagt på krydset. Altså, hvis man kigger lidt på statistikken, Chelsea har spillet 10 hjemmekamp i år. De har vundet alle 10. De har blot lukket 3 mål ind. Så hvad taler for, at de ikke skal vinde igen? Er det her, du siger, at jamen, så udvikler kampen sig, så er det uudgjort, jamen, så sker der ikke noget i forhold til nummer 2 i ligaen? Nej, så har de også spillet en Capital One Cup-kamp for nylig her. Eller det var ikke en Capital One, en FA Cup-kamp for nylig mod Bradford, hvor de taber til. Det var selvfølgelig mange af reserverne, så det skal man lige have med. City tabte også i FA Cup. Ja, det er rigtigt. Det var så, ja. Men det, man så kan sige omkring om Chelsea, det er, at de ikke er helt oppe i samme gear, som jeg synes, de var i tidligere sæson. Også forsvarsmæssigt. Altså, hvornår har man sidst set et Mourinho-hold? Inkassere 5 mål mod Tottenham, 4 mål mod Bradford. Jeg ved godt, det var første holdet, der spillede der, men stadig Mourinho. Altså, hvorfor gør du det, og hvordan kan du gøre det? Så det er ligesom det, hvor man må sige, at City i hvert fald kan hænge deres hat lidt på. Men man kan det også være sådan, at sige, at Mourinho siger, at nu stopper festen. Altså, nu skal vi altså lige at lukke af og spille og vise, hvorfor kvalitet vi har. Ja, og det kunne sagtens være, det er en god pointe, du har der. For sidste sæson var det også lidt sådan. I starten af sidste sæson, der spillede Chelsea meget åbent. Mourinho ville godt vise lidt mere offensiv fodbold. Så på et tidspunkt, så røg de ud af FA-Cupen, eller Capital One Cup, undskyld, til Sunderland i en kamp, hvor de også dominerede, men hvor de indkasserede 2 mål. Og fra deraf, så lukkede de bare butikken, og det gjorde de nærmest resten af sæsonen, indtil de begyndte at skrænte lidt mod slutningen af sæsonen. Men ellers, altså, han er god til nogle gange at sige, jamen, nu sætter vi proppen i, nu spiller vi bare på det sikre, og nu får vi forsvaret til at fungere fremadrettet, så vi også kan levere på andre fronter resten af sæsonen. Og Per, hvis vi ikke skal spille på en vinder, altså hvis man ikke synes også på krydset er retroaktivt nok, eller Chelsea sejr, hvis det er det, man hælder til, hvor tror du så, der er gode spil i sådan en kamp her? Altså, jeg tænker sådan lidt på at spille kortspil. Altså, kigge efter, at der kommer mange gule kort, fordi det vil være en kamp, som er... Altså, for City kan ikke tåle at tabe den her, og der vil blive gået fysisk til stålet. Vi har også set, at temperamenterne har kogt, om ikke over, så i hvert fald været helt op på kogepunktet. Så jeg kunne godt forestille mig, at det her ville være en kamp med mange advarsler, og også med en sandsynlighed for, at der kunne falde et i den der blodrøde farve. Og en anden ting, dødbolde. Det er helt vildt. Chelsea er dem, der har scoret klart flest mål i Premier League efter dødbolde. 11 mål, så de er rigtig, rigtig farlige efter dødbolde. De har rigtig mange trusler. Vi så også Ivanovic i Capital One Cup'en. Mens Manchester City, de sidste 5 mål, de har indkasseret i Premier League, har alle sammen efter dødbolde. 2 straffespark og 3 et frispark fra siden eller hjørnespark. Så jeg har stået mange gange og sagt, at Chelsea kommer til at score første mål efter, eller i hvert fald et mål efter dødbold, og hævet en eller anden spiller ud, som jeg tænkte, scorer Terry i dag. Sådan. Men det er måske en fidus at spille på en af de her store drenge, de har, for City har været sårbar efter dødbold. Og så du taler også om en kamp, der måske godt kan være lidt låst, så vi lige skal se. De skal også lige se hinanden. Altså, kan man godt måske sige, der sker ikke så meget i første halvleg. Vi holder 0-0 der, og så
er det måske anholder, at det bliver rigtig spændende? Ja, det er det, fordi City mangler nogle af deres kreative spillere. Touré er væk, han er kreativ, han kan sætte noget i gang. Nasri er væk, så der er egentlig kun Silva, som kan lægge og støbe kuglerne til Aguero, som ikke er i form. Så City kan måske godt tænke sig at spille lidt mere defensivt, mere henholdende, end de plejer at gøre. De gjorde det i Roma i Champions League, hvor de gik videre, hvor de faktisk spillede meget afventende og lavede et godt resultat. Det tror jeg måske bliver deres gameplan, og jeg tror måske også, Chelsea kan gøre lidt det samme, også måske, hvis de mangler Fabregas, det er lidt tvivl omkring. Så det kan også godt blive en lidt taktisk låst kamp og to hold, der ser hinanden ad. Så man kan så godt gå all in på den og så sige, spil halvleg i fuld tid, krydser begge steder. ja, det er en god fidus. Men i hvert fald lidt vi hælder lidt til et kryds, og ellers så måske Chelsea, at der kan køre den hjem på hjemmebane, og så måske slå det her store hul på 8 point i ligaen. Og ellers, så, som du siger, Per, så er der også god værdi måske at spille på mange kort, hvis du tror på en lidt hård spædekamp. Der er i hvert fald masser af spilmuligheder. Når der er Premier League på programmet, så er der over 100 vis af vedmål inde på unibet.dk. Så her er altså lidt fiduser fra os, men find dit favoritspil inde på unibet.dk.